Hej, det er Brave Raid. Hvordan kan vi ikke se? Er det tæt på dig? Nej, det var helt ude i siden her. Ej, hvor er det vildt, mand. Brave Raid. Martin. Vi har spillet mod hinanden som ungdomsspiller. Mange gange faktisk. Goddag derude, Brisa her, og velkommen til en video her på kanalen. Jeg skal lige starte med at sige, at den her video den indeholder reklame for den store fodboldfest, som kan købes i Bilka, Føtex og BR. For de er klar til en stor fodboldfest her til sommer. Hvis du kunne tænke at se mere og lege med, jamen, så gå lige ned i beskrivelsen. Der står så et link til denstorefodboldfest.dk, så kan I gå ind og lege med, hvis I har lyst til det. Ellers så skal vi have gang i de her kort i dag. Vi kommer til at køre et par challenges. Når jeg siger vi, så er det fordi jeg har Emil Scott med, som også var med i den seneste video, vi lavede med den store fodboldfest. Hvor han jo faktisk tog sejren til sidst. Det var nok mig, der scorede flest mål, men han løb altså med sejren til sidst, fordi han træk de bedste kort. I dag der håber jeg kan få revanche imod Emil. Så har vi også unge Gulle med, som kommer til at dyste imod mig og Emil. Så lad os se om Gulle han kan måske tage os begge to. Jeg skal bare over Emil, det er i hvert fald mit mål i dag. Så hvis I er glade til at se det, så like selvfølgelig gerne videoen nu. Men for lige at vise nogle eksempler på kort man kan trække, jamen, så har vi altså to danskere her i midten. Vi har Martin Braithwaite og vi har Christian Eriksen. Og så har vi altså også Mbappé herude, som har 90 i angreb. Hver af de her kort, der står nogle stats, det vil sige, der er angreb, der er forsvar, og så er der passion, eller passion på dansk. Og det er en samlet score af de to forskellige. Så det vil sige, at Mbappé han er rigtig god i angrebet, men måske knap så god i forsvaret. Derfor så har han ikke den højeste score her faktisk. Så det gælder faktisk nogle gange om at trække en, med en der er god i forsvaret, men også god i angrebet. Men nogle gange så er det også været en fordel bare at have meget i angreb, fordi vi kommer til at dyst ud fra de forskellige stats, hvor det selvfølgelig gælder om at have det højeste, og løbende så får vi lov til at bestemme, hvilken vi kører efter, så det skal I nok få lov til at se løbende. Men nu tænker jeg, at vi skal have åbnet nogle flere pakker, vi skal have fundet 10 kort, så lad os gå og møde Emil og Gulle, og så får vi åbnet nogle pakker, og så må vi se, om jeg ikke kan tage dem begge to i dag. I hvert fald Emil Scott, det skal have revanche. Er I klar? Yes. Ja. Den første ting, vi skal have gang i, det er, vi skal selvfølgelig have åbnet et par pakker. Men der er 9 kort her. 9 af de bedste spillere, som mig og Emil vi trak sidste gang. Men vi skal jo lige have den 10. Ja. Så jeg tænker, vi åbner et par pakker mere, for at se, om vi kan fange en rigtig god spiller. Fordi de 10 kort her, dem skal vi bruge bagefter til den første udfordring. Så I får en hver her, og så ser vi, om I lige kan fange et eller andet godt her. Umtiti har jeg trukket. Og jeg har trukket Griezmann, som vi også har i forvejen. Jeg har Jorginho. Men 199. Åh, Jorginho. Jeg har Bruno Fernandes. Her, vi tager en pakke mere. En pakke mere. Jeg har trukket Marcus Rashford. Den har vi. Ja. Bonucci. En god forsvarsklippe. Helt 88 i forsvar. Det må næsten være ham, vi kører med. Er det italieneren Bonucci fra Juventus? Leonardo Bonucci. Jo, altså Bonucci, han får altså den sidste plads. Sammen med de 9 andre her, som man kan trække. Jeg ved ikke, om man kan se dem. Kan man se dem finere? Men det bedste kort, måske ikke samlet stats, men angrebsmæssigt, det var jo, eller det er Mbappé. Ja, vinderkortet. Vinderkortet. Emil har vandt på den sidste. Mbappé! Men det, jeg tænker, vi skal i dag, det er, at det gælder om at trække Mbappé. Okay. Så det vil sige, at man skal score via en udfordring herinde. Scorer man, så må man gå hen og trække. Det vil sige, at de to andre de står med kortene, de må blande dem, som de har lyst. Og så ham, der skal trække, han må ikke kigge. Og så trækker man ind til, der er en, der har trukket Mbappé. Så det vil sige, at det kan være, at man scorer det første mål, og så har man vundet. Men for hver gang, der er en, der trækker, jamen, så er der jo færre kort. Og så er der større chance for de andre, for at de kan trække Mbappé. Er I klar? Ja. Hvem vinder i dag? Det gør jeg. Okay. En kommer til at stå her ved buen. Og den anden kommer til at stå inde ved den røde derinde. Når han løber inden for den røde, løber bagud, så må ham herude så skyde. Så det vil sige, det gælder om at loppe den hen over den anden. Og det skal være et lop. Det skal være et lop. Du må ikke sparke den rundt om. Så det skal være et lop. Den skal hen over. Ja. Scorer man, så går man over og trækker en af kortene her. Men det er jo en fordel at starte her. Så jeg tænker, at vi tager en sten, saks, papir, hvem der får lov til at starte. Og han bestemmer sig også i rækkefølge. Ja. Okay? Er det sten, saks, papir? Er det på papir? Ja. Okay. Sten, saks, papir. Sten, så kan vi... Ah, shit. Hey, mand! Det kan jo være en for... Jeg starter, fordi hvis jeg er heldig, så trækker jeg jo Mbappé i første omgang. Men du skal lige score først, jo. Jeg skal lige score først. Jeg skyder på Emil, det er lidt sjovere. Vi kan sige, at vi mixer det bare lidt rundt. Så starter vi med, at vi skyder på hinanden, og så skiftes du til at skyde på os. Lad os nu se, hvor langt vi kommer. Det kan være, der er en, der trækker den rimelig hurtigt. Men jeg starter så. Så er jeg på mål. Yes. Så når Emil han løber, så må jeg skyde og se, om jeg kan loppe den henover.
Men man må godt lige lave nogle forfinder. Det er når du løber, når du slipper stregen. Ja. Nej! Ja, nej! Hende er inde! Jeg overlægger ikke! Ej, hvor det jeg prøver faktisk at stoppe trykken, gå ind, så ser den bare ej, sådan et stykke ind. Det er vigtigt, mand. Jamen, så skal jeg hen og trække, jo. Jamen, Gulle, vi skal blande. Ja. Ja, I blander. Jeg står her, så han ikke kan se det. Ja, jeg kigger ned. Gør det. Du skal ikke tage ham ud. Nej, nej. Nej, det var Bonucci. Ej, hvor var du tæt på at tage den. Lige hånden over det, ja. Ja. Nu er der 9 kort tilbage, 9 så kort. Det, der er større chance for at ramme nu. Gulle, du får lov til at sparke næste. Yes. Fordi så kan det være, at Emil han slet ikke får lov til at sparke. Nej, det var for Måske jeg må... Er bare rundt om, eller hvad? Nej, det er fint. Den er bare blå. Ja, den er okay, den er okay. Okay. Lad os se, hvis han trækker den nu. Tager I hjem. Ja, så tager vi hjem. Ja, så tager du bare en. Det var altså en fransk med, var det ikke? Jo. Det var Kanté. Åh, oh, jeg så bare Frankrig oppe i hjørnet. Nå, ja, det betyder, at der er ikke nogen vinder endnu. Prøv at se, det er Scott, ikke? Så venter han bare selv på hans tur, og så scorer han, og så trækker han Mbappé. Det er typisk. Bare se, han får lov til at gå en halv mil længere tilbage. Bare pletten. Gulle, han får lov til at stå på pletten. Kom så, Gulle! Ja! Det skulle du aldrig have sagt. Han er lige hurtig, jo. Så er det min tur. Jeg tror, du skal hente den røde ja, en gang. Nej, det er noget! Ej, det er svært nu. Ja. Kan du gå den her? Ja, jeg kan godt. Er du klar? Vind lige de snapperne. Ej, altså! Nå, de snapperne er der nu. Få lige handsken på! Du må trække, og der er jo 8 kort tilbage. Åh, oh, det var tæt på. Det var lige ved siden af. Det var lige ved siden af. Kunne du meget. Var det ikke? Så er det godt. Så er det mig. Nu skal jeg også prøve at se, om jeg kommer på tavlen. Oh. Nej! Hvor er det dårligt, man? Jeg kan stå og se den hele vejen. Så skruer jeg lige det sidste. Det er helt ikke færdigt, den lille mand, der løber derinde. Kortene. Train Arnold. Den var ellers god i den seneste video. Man plejer at være god med den. Nå, jamen så er der, hvad er der 6 kort tilbage, eller? Så er det godt, eller hvad? Det er 3 ud af 3. Jeg kom for meget slice på den her. Ja, det skal komme mere. Ja, der var lige ved at bruge. Åh, jeg må lige at sparke den. Ja, jeg var meget tæt på at sparke den. Nå, den er der nu, Dorte. Mhm. Han går helt amok. Så går det, du skal sørge for, at han ikke trækker ham nu. Ja, han er helt rolig derovre. Der er en papir her, kan jeg mærke. Er vi der? Ja, vi er her. Har du dem? Ja, lige der. Det var en fransk mand, men det var ikke... Guzman, der er kom nu! Oh, stensikker, mand. Stensikker, han er varm nu! Hej, det er Brave Raid. Hvordan kan vi trække ham? Er det tæt på det? Nej, han var helt ude i siden her. Ej, hvor er det vildt, mand. Nå, Brave Raid. Martin! Vi har spillet mod hinanden som ungdomsspillere. Mange gange faktisk. Hvad laver det er også noget snyde, når I begyndte på sådan et... Og så alligevel. Men det er faktisk meget godt, fordi når man lige hopper på den, så mister man et skridt. Ja, ja. Og så skal man tilbage, og så skal den anden til at sparke, ja. Så det er jo... Nej, hvor er det dårligt, mand! Du har trukket. Ja, kom bare.
Ej, jeg troede ikke, du kunne få den så højt op. Jeg er også nødt til at skifte teknik. Jeg er nødt til at lave altså skovlen lige under. Der er ikke mål! Ej, jeg troede ikke, du kunne få den så højt op. Du plejer at ligge den helt ude i siden. Ja, det gør jeg ikke der. Lægger du den i vinden, eller? Nå. Ja, det var Gustav, du gjorde det. Ja, bare lige for at se, om man ikke snyder, så er der altså de tre her. Tre meget gode spillere. Skal være der gode. Ej, det er flot. Hey, det var godt løb, du lavede der. Ja. Hvor er det dårligt! Det er jo helt absurd! Tag ud! Var det vigtigt! Så er det dig, Gustav. Skal jeg tage den? Der er den! Flot! Nej, hvor er det ikke sjovt, mand. Hvad træk du? Vis lige til kameraet. Martin. Jeg er ked af at sige, det er min tur. Prøv at se, det er typisk ikke sådan, at hans tur nu. Heldigvis er der to kort tilbage, så det kan stadig. 50-50. Banken! Yes! Kom nu, dog. Kom nu. Den skal være der. Banken! Ja! Okay, vi får en hver. Okay, ja, fint. Okay? Ja. Nej! Hvad skal jeg have? Christian Eriksen. Ej, så er det Christian Eriksen også, mand. Jeg vidste, at Eriksen var en af Gulles favoritter, så jeg tænkte, han får Eriksen. Det kan være, at Eriksen han redder mig i dag. Men jeg skal jo score, før jeg vinder. Så hvis jeg scorer nu, jamen så har jeg vundet, så er der ikke noget at spille om. Ej, jeg går i panik nu. Nu kan jeg mærke for første gang, nu bliver jeg nervøs. Ja! Han tager den! Han tager den! Vil I blande kortene eller hvad? Vil I blande? Ja. Jeg vil gerne blande. Okay, jeg kigger væk. Højre eller venstre? Nej, ikke til at være gættet dig. Endelig så vandt jeg altså en udfordring her, hvor det gælder om at trække det rigtige kort. Men du lavede så også flest mål. Så det... Jo, men det gjorde jeg også sidst, men det er jo ligegyldigt. Ja, det gælder om at trække... Den her gang lavede du flest mål og vandt. Ja, hvor er det vildt, at det sidste kort, ja, det at vi simpelthen skal helt derhen. Ja. Man skulle næsten tro, at du var planlagt, at vi havde stået og aftalt, hvor man skulle trække, men det har vi altså ikke. Det var altså det sidste kort. Men jeg tænker, at vi skal lige have en ekstra en, ikke? Klart. Der må være en i dag, der går hjem med 0 point. Og det bliver ikke mig. Det bliver så heller ikke mig. Det bliver ikke mig. Ja, nej, men så er der ikke nogen, der vil hjem med 0 point. Ekstra udfordring, som Emil faktisk har fundet på. Den kan jeg godt lide. Vi starter ind fra straffesparksplænen først. Ja. Og så gælder det altså om at ramme nettet derinde. Det vil sige, at man skal sparke den direkte ind i målet. Det kan være, du lige kan vise det. Nu er lidt pres på. Men den vil så tælle. Men det må ikke... Den skal ramme nettet, det vil sige, det er ikke nok, den bare rører ind over stregen. Det må ikke gøre sådan her. Nej. Og selvom den er inde, så tæller det altså ikke. Den skal ind og ramme nettet. Den skal gøre sådan her. Og du må gerne, som Emil han lige demonstrerer, du må gerne ramme overlæg. Ja, den skal bare ramme, den må ikke ramme jorden. Den må ramme alt andet at gå ind. Ja. Bare ikke jorden. Først. Og vi spiller til 3 point, det vil sige, den der først får 3 point, og man får også et point ved at gå hen og... trække en pakke, hvis man har scoret. Vi sparker alle tre på samme position. Og hvis der er en, der brænder, jamen, så får han simpelthen bare ikke lov til at trække. Men vi har scoret, dem der har scoret, og vi skal hen og trække korten, så skal vi jo lige finde ud af inden, hvad vi går efter. Er det den samlede stats, eller er det forsvarsstatsen, eller er det angrebsstatsen? Og der tænker vi, at vi bliver simpelthen bare enige om, hvem der har lavet det bedste mål. Hvem har lavet det flotteste mål hver gang? Ja. Okay? Yes. Så hvis du har lavet overligger en der, så, og vi var i gang med konkurrencen, så har jeg 100% givet til dig. Ja. Så der er nogen, der kan fedt spille lidt, men det kan også give bonuspoint og give den gas. Ja, fordi så har man jo muligheden for, at man ser sit kort, og så kan man ligesom gå ud fra der, om man føler, om det er en forsvar, angreb eller overall. Så hvis Emil har lavet det bedste mål, og vi er blevet enige om det, jamen så får vi alle tre en pakke, hvis vi alle tre har scoret, og så åbner vi, og så kan Emil så vælge, om han vil køre angreb, forsvar
eller den samlede stats. Yes. Det giver mening, når I først ser det. Ja. Jeg tænker, skal vi ikke bare komme i gang? Så jeg starter. Ja. Der er mål. Så gør jeg det. Det er flottere, jeg vil sige. Og så må du også, du må give pakkerne. Ja, okay. Så ja. Du må... Jeg er ked af det, men der er en rigtig dårlig pakke. Værsgo. Tak for en god. Og når endnu ringer. Den er sådan okay. Jeg tager bare den og, og grunden til Emil får den, det er fordi du sparkede højere end os. Det er, ja. Det er lidt mere risky at sparke højere, så derfor så frikker Emil. Yes. Men det er jo ikke ens betydning med, at han vinder. Slet ikke. Jeg har bare fået noget lort. Tæller bare. Jeg går med en Real Madrid-spiller. Og siger overall 164. Luka Modric. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg har 167. Jeg har Maguire 162. Jeg har kun kan ja. Se 167. Ej, han har fået klistermærk. Ej. Det er også ærgerligt, der er nogen af, hvor der kun er to i. Ej. 1-0 til Emil. Ja. Jeg skal smide korten her, og så skyder vi igen. Så går vi lidt længere ud. Ja. Okay, det er så, at du går op til top corner. Ja, jeg skal vinde igen jo. Men nu gør jeg det slet ikke. Det er rigtigt, du går ikke. Dejligt lige under overliggeren. Du lader godt mål. Den er inde! Den er inde! Gulle! Nej, den er jo ikke ramt ikke nettet jo. Den er inde! Den er inde! Gulle! Den rammer ikke nettet! Det er rigtigt. Jamen så har jeg jo vundet. Den rammer jorden fast. Det er rigtigt. Rammer overliggeren ned, men den går ind. Den rammer nettet heroppe jo. Tæller det? Nej, for den rammer jorden fast jo. Ej, jamen jeg var næste score, så jeg... Den rammer ikke nettet. Jeg har fået point, men vi skal lige se, hvad jeg trækker her. Ja. Ej, jeg har også fået... Den har du ikke vundet på, den der. Nej, det havde jeg ikke. Ej, det var en sløj pakke. Ja. Det var godt, jeg skulle bare score. Det var godt, jeg valgte, at I ikke score på den her, fordi den havde jeg ikke vundet med. Gündogan, der var ikke en, der er ikke noget, du kan vinde med der. Jo, 85 forsvar, det er egentlig okay. Dejlig op under overliggeren. Ja, den er bare flot. Nå. Jeg siger Brian. Jeg bliver nødt til at gå efter, jeg har en med 162 i overall. Jeg, altså, det er simpelthen ikke... Jeg har ikke noget vanvittigt. Overall, 162. 163. 164. En tysker. Klostermann. Ej, ja. Det betyder så, at der står 2-1 til Emil, men Gulle, han har ikke vundet endnu. For han skal score et mål mere. Nej, den tæller ikke. Den tæller ikke. Den tæller ikke. Jeg siger Gulle. Ja, Gulle, du får lov til at bestemme. Det får se den der. Jeg tager. 160 i overall. 160? 160? Ja. 165 Alexander Arnold. Lige præcis. Ja. Var det okay, typisk mig? Hvem har du nogen gode angriber? Nej. Jo, jeg havde en... Hvad? 65. Så jeg havde taget en Cindy væske. Så havde du gjort. Så er det nye kort. Og så, okay, de har akkurat... Det er fordi, den samme spiller. Ja. Jeg skulle bare... Hvordan kan de have det samme? Men Gulle, så giver du mig point. Det var det sødt af dig. Jamen, lort. Stop mål nu! Ej, det mener vi ikke. Det er ikke god nok! Men gør vi så nu? Man må ikke stemme på sig selv, jo. Og jeg stemmer på dig. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, jeg skal have den. Er du sikker på det der? Ja, når du siger sådan der. Jeg har så fået de to her. Og det er altså dem, jeg skal vinde med. Det er til gengæld ikke særlig godt, det her. Overall, det er altså ikke særlig stærk. Men jeg... Han har ikke en god angriber eller en forsvar. Og det er det, han sådan går og håber lidt på, at jeg tager den rigtigt. Overall, der tror jeg ikke, jeg er god nok. Jeg tager forsvar 85. Forsvar 85. Søg med sejren. Woo! Ej, mand! Tager han dobbelt sejr i dag! Du har lavet flere mål end mig i dag. Det er lige før jeg troede, du har scoret flere mål end Emil, men... Ja. Han, er det? Det tror jeg. Jeg har da siddet mange gange over. Det er faktisk rigtigt. Men han er så god til at trække, ikke? Jo. Det er faktisk lige det godt. Så kom vi til vejs ende.
Gulle, det blev ikke til en sejr i dag. Du fik lavet en masse gode spark, så det har ikke været helt skidt, men det gælder om at trække de bedste kort, og jeg fik revanche for sidste gang. Hvis man ikke har set den video, så kan man gå ind og se den bagefter. Ja. Den er meget sjov. Der laver vi også lidt sjov ballade med målmanden Valdemar derinde. Ja. Der blev lavet et par kanaler og paninka og lidt af hvert, så det kan man gå ind og se. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har lyst til at lege med her ved den store fodboldfest. I kan selvfølgelig også følge de to drenge ind på Instagram. Gustav Gulle Sejrup og Emil.Scott på Instagram, så kan I følge med der, hvis I vil se meget mere. Der kommer selvfølgelig også en masse andre videoer her på kanalen, så like selvfølgelig gerne videoen og abonner på kanalen og gå ind og tjek den store fodboldfest ud. Og ellers så ses vi bare i næste video. Ha' det godt derude. Ej, jeg går i panik nu. Nu kan jeg mærke for første gang, nu bliver jeg nervøs. Ja, han tager den! Han tager den! Vil I blande kortene eller hvad?